God morgen alle sammen. I dag der er det blevet sidste dag i Japan. Vi skal til at rejse hjem i aften. Og i dag der skal vi bare sådan ud og opleve nogle af de sidste ting, vi ikke har fået gjort endnu. Jeg tænker, mit outfit det er sådan rimelig meget et genbrugsoutfit. Se, sådan Hirashi-skoene og sorte bukser og nok på strøget t-shirt, fordi at... Ja. Så vi skal lige ned og spise noget morgenmad her om lidt, og så skal vi ned på noget fiskemarked. Jeg har vildt ondt i hovedet i dag, så det er bare dejligt, men sådan er det jo en gang imellem. Så nu skal vi se, om jeg kan få min skærm op sådan der, så jeg kan se, hvad jeg laver. Men ja, jeg håber ligesom, den går over, når de kommer i gang i dagen og får lidt morgenmad og sådan noget. Så jeg vil smutte ud og spise morgenmad. Vi har tjekket ud af hotellet nu, og vi er på vej ud til fiskemarkedet nu, som vi skal ud og se. Det skulle være meget sjovt. Så vi har selv vores bagage og det hele, så nu er det sådan, nu er vi rigtig på vej hjem på en eller anden måde, føler jeg, selvom der lige er en hel dag til, men alligevel. Så ja, nu skal vi op og se på fisk. Nu er vi kommet ud til Ueno Park, og jeg synes ret, det er helt åndssvagt. Og vi er ude på fiskemarkedet, men nu har vi i hvert fald fundet stedet for kirsebærtræer. Prøv lige at... Nu vender jeg mig lige om. Der er virkelig, virkelig mange, og de er virkelig flotte. Så ja. Ej, jeg er sindssygt træt. Jeg ved ikke, hvad der sker. Lol, selv kortet i den her park er med kirsebærblomster. What? Men de æder med meget flotte. Wow. Ej, okay. Kan vi lige... Hold nu op. What? Prøv at overveje, hvor flot det er. Nu har vi da i hvert fald et kirsebærtræer. Vi fandt også et lyserødt mellem alle de hvide. Ih, hvor er det pænt. Wow. Nu er det sgu da ligesom en drøm. Prøv lige at overveje det. Wow. What? Det er virkelig fint hernede. Prøv lige at overveje det. Alle kirsebærtræerne rundt om søen. Er nok noget af det vildeste ever. Prøv lige at se. What? De er over det hele. Og så sådan søen, og wow. Prøv at se det her, det er jo bare sådan overdrevet cute. Så sejler de med svaner under kirsebærtræerne. Jeg håber ikke, I er ved at være trætte af at se kirsebærtræer. Prøv lige at se, hvor mange der er. Og alle de der svaner. Ej, det er overdrevet fint. Det er sådan hele vejen rundt på søen. Tilbage til Ginsagen nu, sådan det område, vi bor i, og, eller boede i. Og vi har været ude og spise noget pasta til frokost, og været ude og se den der park. Og nu er det bare blevet pissekoldt, ærligt talt, og det blæser. Nu skal vi ind på noget Starbucks eller sådan noget, tror jeg, bare at sidde lidt, fordi vi er alle sammen ved at være godt trætte. Så det er sådan set bare det, der sker i dag. Der sker ikke sådan vildt meget. Vi er kommet ind på Starbucks nu, og prøv at se her, hvad tjenerne har skrevet på min kop. Welcome to Ginza, og så en lille smad glad smiley. Ej, hvor fint altså. Vi er kommet til lufthavn nu. Det er en del tid senere. Vi er lige ved at spise noget aftensmad, som jeg også lige fik filmet. Så nu er vi i lufthavnen, og vi skal til at tjekke vores bagage ind. Og det er helt vildt flot. Vi var sådan deroppe at spise. Og der står kirsebærtræer over det hele. Sådan, what the fuck? Så det er super fedt. What? Ja, nu skal vi i hvert fald ud og tjekke vores bagage. Det er tid til en update sådan 100 år efter, at jeg sidst filmede noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad det ligner. Sådan, hov, jeg har noget i håret. Nå, mit hår det er fedtet, og godt, sådan, min makeup er lidt mærkelig, og jeg trængte at plukke øjne på hende, og min nylock er bare sådan... No. Jeg er i hvert fald lige kommet hjem. Det er lørdag klokken 2:30. Sidst jeg filmede var der i lufthavnen i Tokyo. Og så fløj vi så til Dubai og skulle mellemlande der. Og så tænkte jeg egentlig, at jeg ville bare lave en update i Dubai sådan halvvejen, fordi
det gav ligesom god mening, men så var vores fly lidt forsinket sådan en halv time. Så vi havde lige pludselig kun sådan under en time til at skulle skifte fly i Dubai, og det er jo det er ret kort tid. Og lufthavnen i Dubai er sådan overdrevet stor, så vi blev guidet igennem af sådan nogle af dem fra flyselskabet og sådan noget. Så der fik jeg ikke filmet, så jeg er skide god til det med at vlogge, men altså hjemturen har heller ikke været sådan specielt spændende, så ja, vi fløj i sådan over 11 timer der til Dubai, og så fløj vi over 6 timer, tror jeg, hjem til København igen, så det er fedt, nu har jeg skiftet til joggingtøj, fordi jeg skal bare over have mig en lille bitte lur, tror jeg, og så skal jeg i bad og sådan noget, så ja, det er sådan set det, der skete det sidste stykke tid, jeg har prøvet at sove lidt i flyet og sådan, så ja, I skulle ikke gå og klippe så meget, vil jeg ærligt at sige, men ja, generelt så vil det her nok bare være slutningen på min blog, og kan vi lige snakke om noget mega godt lys, der er lige her, jeg står sådan lige ved mit vindue. Yes, nej, men jeg håber i hvert fald, at I nyder at se med i den her sådan, Japan-vlog-tur-rejse. Jeg synes i hvert fald, det er ret sjovt at filme. Og så er jeg nødt at se tilbage på en gang. Men ja, husk i hvert fald at give videoerne, alle vlogsene, et kæmpe like. Og husk at abonnere på min kanal, og så ses vi snart igen. Hej!